Hvor er min cykelhjelm? Den er lige her. Ej! Sidder den godt? Sidder den godt? Hatten. Nej, hjelmen. Hallo. Cyklen. Ja. Har du været ude og købe en cykelhjelm, Patty? Ej, det var godt. Kom. Hallo. Det er også en rigtig pæn cykelhjelm, du har. Jeg vil ikke have den på. Vil du ikke have cykelhjelmen på? Jeg vil ikke have den på. Ej, Patty. Det skal du have. Ej, kan du så komme op igen? Ej, vil du lade være? Nu må du holde. Du kan ikke snakke. Du er en kat. Du kan kun sige miau. I dag skal vi se, at det er rigtig godt at køre med cykelhjelm. Au! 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 Ej! Patty! Du skal have cykelhjelmen på. Stop. Patty. Kan du sige, hvad det er, du har fået på hovedet? Jeg vil ikke have cykelhjelmen på! Ej! Så tager vi den af. Nej, jeg vil have den på! Det er da godt, at jeg har en hjelm på, sådan som du mishandler dit kæledyr! Puha. Nu kasser vi katten. Ej, hvad sker der? Hvad sker der? Red mig! Red din kat! Red din kat! Sådan. Ikke nu, Rasmus. Først senere. Okay, nu er du studieverden, og så er katten. Nej, nu skal vi skifte tøjet. Skift tøjet. Ja. Tøjet. Ja, sådan at mit ansigt kommer der i stedet for. Håret. Nej, vi skal skifte det hele. Men vi har det samme på. Nå, nej, vi skal skifte den der og den der og den der. Okay. Så du kan den.